Hej Pia, vil I med ud at ride en tur? Ja, det kan vi da godt. Det kunne da være mega hyggeligt. Wow. Wow, rolig, rolig, rolig. Wow, hvad sker der? Jeg tror, der er noget inde i skoven, men jeg ved ikke, hvad det er. Lad os bare ride videre. Wow, wow, hold fast, hold fast. Rolig, rolig, stop. Så er vi dem stoppet. Er I alle sammen okay? Ja, men hvad er der lige med dem? De er virkelig underlige i dag, eller? Jeg ved i hvert fald ikke. Det er som om, at de har hørt et eller andet, der er imellem træerne. Det er sikkert ikke noget. Lad os tage hjem, så kan hesten få fri resten af dagen. Ja, god idé. Jeg har i hvert fald ikke brug for, at det sker med lige nu. Bare vent og se.